sejt. Kig efter Blås gåde. Første ledetråd. Den har vi noteret. Så hvad er næste råd? Find ledetråde. Så finder vi en pote mere. Anden ledetråd. Når den så er noteret. Hvad er så næste råd? Find ledetråde. Så finder vi en pote mere. Tredje ledetråd. Når den så er noteret. Nå ja, så ligner det noget. Find ledetråde. Sæt dig hen i tænkestolen her og tænk. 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 For hvis vi tænker lidt og tager det skridt for skridt, kan vi klare hvad som helst. Kan man ønske